I don't have an ass. You don't have an ass. We don't have an ass. I don't have an ass. You don't have an ass. We don't have an ass. Yeah! Woohoo! Så er vi tilbage i We Don't Have an Ass. Det er faktisk lidt langt billede, vi har, men whatever. Det er lige meget. Emnet for i dag er... Det er hår. Ja. Nu når vi snakker om hår, så er jeg faktisk skaldet. Ikke mere. Du har det lidt. Lige der. Lige der. Ja, lidt. Lille bitte smule. Men... Jeg har en meget dårlig hårdag. Det er ikke min skyld. Ja, det har jeg faktisk også. Når du ikke har noget hår, hvordan kan du så have et dårligt hårdag? Det ved jeg faktisk heller ikke. Ved du hvad? En dårlig hårdag under armene. Okay, lad os snakke om noget andet. Ja. Ved du hvad? Hvis du skal gå og nej med dit skadede hår, så kan jeg fandme klippe dit af. Jeg slår dig fandme ihjel. Reklame! Nu har vi reklame for fiskemad. Jeg sælger friske fisk, makreller og tun, friske fortæller, og hav, Og de har simpelthen fået verdens bedste fiskemad. Jeg sælger fisk til alle, til fucking ruslander og fucking bornholmer. Tal pænt. Og skide på dig, der er ikke ved en I don't have ass. You don't have ass. We don't have ass. Så er vi tilbage i We Don't Have Ass. Og emnet er nu World of Warcraft. Nemlig, ved du hvad? Kan du se på billedet der? Det er faktisk en level 74 druid. Men det er ikke min, det er Evas. Den er faktisk i level 75. Ja, okay. Men jeg er fandme i level 80. Og jeg har en Sherman. Ja, det er ikke sjovt, du har en samme t-shirt på i dag, som du havde på den der. Ja? Det er det gamle Vi er billede. i gang med at optage. Det er et gammelt billede, det. For vi er i gang med at optage lyd. Nå, okay. Nu skal vi starte den forfra. Nej, det er Jeg lige sidder og meget. fortæller historie. For helt godt. Men jeg har en Sherman level 80. 2K. Mener unbuffet. Okay, 24K. Og udledergearet. Ny Trap Champion gearet. Og... Og Crusader. Min druid har bare... Navnet er Wurtle. Ja, min druid, den har bare 16k liv. Er jeg allerede helt oppe at køre igen omkring det World of Warcraft? Der, Nej, vi er ved at optage lyd. Nå. Ja. Godt. Så starter vi forfra. Hvor gammel Restart. er det billede der? We don't have